Spoler du ikke mere ind i en sådan der, så får du den hen til bådsiden, mens den er nede i vandet. Mens den er nede i vandet. Og så tager du fat i linen og... Ej, du kan også godt løfte den ind over, det sker der ikke noget med. Ja. Ja, løft bare. Du ser helt mærkelig ud i hovedet. Hvis jeg holder den her, tager du så krogen? Ja, du skal bare have fat, og så skubbe til. Skal du så prøve at holde den nu? Ja, okay. Ja, det skal jeg også. Det er godt nok pinligt af fanden. Hvorfor går du væk? Åh, det var det var bare så I vidste, hvis I skulle have købt kartofler og noget til at lave persillesovs af eller et eller andet.
meget spændende her. Ja, for det ligger lige midt i. Men der er også med 24,7. Ja. Tivoli ud.